Face-off er jo mange ting. Face-off er gymnastikken i nye klæder. Face-off, det er kreativ udfoldelse på allerbedste vis. Det er det fedeste event, der nogensinde er lavet i gymnastikkens historie. Sådan er det bare. Face-off, det er det der, hvor man sidder og har lidt sved i håndflader, fordi det er lige lidt spændende, så hårene de rejser sig lige lidt på en, imens man bare sidder, og så når det lige går godt, så går man bare sådan her. Ja! Det er face-off. Face-off. Det er jo en gymnastikkonkurrence, hvor man får lov at give den fuld gas og vise, hvad man kan. Face-off er alt det fede fra træningshallen. Det er en konkurrence, hvor at der er ekstrem frihed, meget åbne rammer, hvor at gymnasterne kan få lov til at fyre den af og vise de spring, som de leger med hjemme i deres lokale gymnastikforeninger, som de måske ikke får med i en konkurrence eller til en opvisning. Face-off i følelser. Det er sådan meget dyrisk jo. Face-off er meget dyrisk. Man får sådan lov at kende gymnasterne sådan helt ind til hjertet, ikke? Se, hvem de virkelig er. Face-off er alt. Det er dit liv. Kreativitet. Fucking god stemning. De vildeste mennesker. Store spring. De største spring. Face-off, det er toppen af poppen. Det er de bedste springere i hele Danmark. Face-off, det er vilde ting, holdfølelse og fællesskab. Det er publikumshus. Og så måske også et lille statement om, hvor pissegode vi er her til at bevæge os på alle mulige forskellige måder. Vi bliver højt. Lander igen. For det meste, men så er det på stængerne. Face-off er hele tiden i bevægelse. At face-off skal hele tiden udvikle sig. Face-off skal helst være lige et skridt foran. Jeg ved, at der kommer til at være nogle situationer, hvor jeg bare står og tænker, det er godt nok vildt, det her. Hvad mest intense stemning, der overhovedet findes. Bare proppet ind i en halv. Face-off, det er det nye.